Goddag og velkommen til. I den her video der vil jeg gerne sige noget om nogle af de regneregler, der gælder, når vi skal integrere funktioner. Så den første regneregel det er, hvis vi har en eller anden konstant gange en funktion, og vi skal integrere det, så har vi en regel, der siger, at det kan vi gøre ved at tage konstanten ud foran integraltegnet, og så bare integrere resten af funktionen for sig. Tilsvarende så har vi en regneregel her, der siger, at hvis vi skal integrere en sum eller en differens af to funktioner, så kan vi gøre udregne det integral ved at gøre det hver for sig. Så det vil sige, at vi kan tage integralet af den ene funktion plus eller minus integralet af den anden funktion. Den første regneregel heroppe, den vil jeg vise ved et eksempel, og der har jeg valgt at tage en funktion, der hedder 7 gange e i x'te, som vi skal integrere. Regneregelen siger, at den konstant, der står her, den kan vi tage ud foran integraltegnet, sådan så det i virkeligheden bare er den, der hedder e i x'te, vi skal integrere. Og der kan vi jo spørge os selv, om vi nu kender en eller anden funktion, sådan så hvis vi differentierer den, så får vi det, der står herinde. Og der har jeg valgt at tage den naturlige eksponentialfunktion e i x'te, fordi den er nem at differentiere, så vi ved, at den giver sig selv, når vi differentierer den. Så når vi nu integrerer, så giver den faktisk også sig selv, som giver 7 gange e i x'te. Og så skal vi huske at lægge en konstant til, fordi det kunne jo være, at den funktion, vi kom fra, havde en konstant. Og det skyldes, at når nu vi differentierer alt det her, ja, så skal vi differentiere det første led. Konstanten, den beholder vi. Differentierer den, den giver sig selv. Det passer med det, der står heroppe. Og differentierer vi nu den konstant, der står her og lagt til, ja, så bliver den 0. Og det vil sige, uanset hvad for et tal, der er stået her, ja, så vil vi faktisk få det her, når vi differentierer det. Så det vil sige, at integralet af den her funktion giver det her, altså sig selv, men plus en eller anden konstant lagt til. Den næste regneregel hernede, den vil jeg vise ved en anden funktion, jeg har taget med. Og der skal vi have tænkt, at vi skulle integrere nu 3 i x'te plus x i tredje minus 7 dx. Og vores regneregel her, den siger jo faktisk, at hvis vi har nogle funktioner, der er lagt sammen, jamen så kan vi faktisk integrere dem hver for sig. Læg lige mærke til, at 3 i x'te og x i tredje overhovedet ikke er de samme funktioner. Det er den eksponential funktion, og det er den potensfunktion. Men regnereglen siger altså, så skal vi integrere 3 i x'te, og vi skal integrere x i tredje, og vi skal integrere 7. Når nu vi integrerer 3 i x'te, så skal vi spørge os selv om, hvad for en funktion vi kan differentiere, for at den skulle give 3 i x'te. Og med eksponentialfunktionerne, der ved vi jo, at når vi differentierer dem, så giver de sig selv gange ln til grundtallet. Så det vil sige, at når vi integrerer, så skulle det jo gerne være lidt omvendt. Så når nu vi differentierer, så skal vi gange med ln til grundtallet. Må det ikke så, at vi skal dividere med ln til grundtallet, når vi integrerer? Det kan vi altid tjekke efter bagefter ved at differentiere vores funktion. Så hvis nu vi påstår, at det her det faktisk er integralet af den her eksponentialfunktion, så kan vi prøve at differentiere det her og se, om vi får det, der står deroppe. Hvis vi differentierer den her, så det her det er jo bare en konstant, så den beholder vi. Og så står der gange med 3 i x'te, som så skal differentieres, og den giver sig selv gange ln til 3. Så det vil sige, at ln til 3 går ud med ln til 3, og så har vi 3 i x'te tilbage, som jo netop er det, der står deroppe. På samme måde, så kan vi nu integrere den næste her. Og der ved vi, at hvis vi differentierer, så trækker vi 1 fra op i eksponenten. Så må det ikke, vi skal lægge 1 til i eksponenten, når vi integrerer den. Og når vi differentierer, så ganger vi med eksponenten foran. Må det ikke, vi så skal dividere med den, når vi integrerer, så den giver en fjerdedel x i fjerde. Og igen kan man prøve med differentialregning at tjekke. Hvis vi differentierer den her, så får vi præcis det, der står heroppe. På samme måde, så hvis vi integrerer 7, ja, så får vi faktisk 7x, fordi når jeg differentierer 7x, så giver det 7. Og til sidst, så skal jeg huske at lægge en konstant til. Så nu har jeg faktisk fået integreret hele den her funktion, og det kunne jeg gøre, fordi at den bestod bare af summer og differencer af andre simple funktioner, som vi enten i forvejen kender integralet af, eller som vi måske kan gætte os til, hvad integralet er. Husk, at hvis man kan gætte på, hvad integralet af en eller anden given funktion er, så har man altid lov til at gøre det, bare man bagefter tjekker ved at bruge sin differentialregning, om
man nu får det samme, når man differentierer det her ned, og man så kommer tilbage til der, hvor man startede.